Hej. Hej. Okay, Okay. I dag har vi bestemt os, at det skal handle om... Hvad var det skulle handle om? mærkelige spørgsmål om os. Ja. Så vi har siddet og brugt det sidste lange stykke tid på at Ja. udvælge spørgsmål. Og vi tog os bare lige at finde ud af, hvad vi skulle lave om. Men vi har valgt nogle spørgsmål ud. Ja. Og det første spørgsmål, det er, om vi er venstrehåndet eller højrehåndet. Og jeg er højrehåndet. Så er jeg så en af de mærkelige personer, fordi at jeg er venstrehåndet. Og hun har en venstrehåndsblyant, Ja. som højrehåndsblyant også kan bruge. Vi har faktisk både en højre og en venstrehåndsblyant. Ja, det bliver godt. Ja, okay. Og så var spørgsmål nummer 2, det er vores største frygt. Og min største frygt, altså jeg vil nok ikke, det er nok, at jeg en dag kommer til at se spøgelser, fordi at jeg er rigtig bange for spøgelser. Det er helt vildt. Bare døde mennesker. Ja. Jeg tror, min største frygt, det er, at det er meget overtro. Alt overtro, det er meget sådan. Specielt også spøgelser, men også... dengang vi så The Woman in Black, hvad det ikke den hed? Der var jeg var rigtig bange for, at vi kiggede ud af vinduet, fordi jeg var bange for, at hun stod hen ved vores tørstativ. Det ligner meget det der kors. Ja. Så var jeg rigtig bange, og det tog flere år, flere uger for mig, at jeg faktisk kom over det. Ja. Jeg har altid sådan, når jeg har set en gyserfilm, at så ligger jeg i min seng, sådan, og det er mørkt, så ligger jeg bare med dynen over hovedet og bare tænker, sov Camilla, sov. Okay, jamen, nummer 3, underlige vaner. Underlige vaner. Når jeg er alene hjemme, så danser jeg i stuen. Til musik. Bare alt muligt dans. Og jeg synger også i badet, og hvad laver jeg? Hvad laver jeg, når jeg er alene? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Ej, jeg vil sige, jeg synger også i badet, og så en af mine mærkeligste vaner, det er, at jeg går og taler til mig selv, når jeg er alene. Der er sådan en ros. Ja. Skide godt. Ej, hvor er det her flot, Pernille, du rydder op. Ja. Yes. Godt med noget oppakning til sig selv. Selvtillid. Ja. Og så næste spørgsmål nummer 4. Hvad kalder folk dig for? Og det er sådan meget venskab og familie og sådan. Altså, du ved sådan... Jeg vil helst ikke familie. Jeg synes, det er fint, det med mig, for jeg kan ikke. Hvad folk, de kalder dig? Ja. Jamen... Nu er jeg nødt til at fortælle det, men må sige, ellers har jeg ikke noget. Nej. Okay, jamen Skal jeg bare? ja. Af alle mine venner og veninder og sådan noget, de kalder mig altid for PK. Og rigtig mange i min familie kalder mig enten Penulle eller Mille. Jeg bliver kaldt for Mille derhjemme. Jeg bliver kaldt Marie Marolle, og så bliver jeg kaldt alt muligt hver gang min mor hun er glad, så synger hun sange, hvor navnet Maria er i. Og det er virkelig irriterende. Det er så pinligt, når man har været og sådan, så begynder hun bare at synge. Ja. Okay. Hvilken side af sengen sover du i? Jeg sover i... Jeg kan lige lægge mig ned. Jeg sover i... Jeg tror, jeg ligger sådan midt på. Lige midt på. Ej, jeg vil sige, når jeg falder i søvn, så ligger jeg altid tættest op mod væggen, som så må være højre side. Det kommer an på, når min kat den er oppe, så sover jeg helt ind til væggen. Når den ikke er der, så er jeg bare sådan flad ud over det hele. Okay, en ting i dit klædeskab, du ikke vil kunne leve uden? Ja. Dit først. Mine bukser. Det er de eneste bukser, jeg har. Er det dem, der er på? Ja. Nå, Og de sprak, da jeg gik i bilen i dag. Så der er sådan et hul i mine bukser. Det har du ikke taget med af? Jamen, det er da ikke noget. Det var da dengang jeg skulle hjem til dig. Jeg glæder mig til at se det. Jeg tror, jeg har et par
røde bukser, der kom et hul på, og jeg var nødt til at sy, fordi jeg ikke kunne nænde at smide dem ud. Det er faktisk også dem, vi har på. Ja. Så flotte. De helt slidte farven, den er blevet helt lys. Så farven er ved at falde lidt væk. Ja. Men jeg elsker dem. Okay, en ting, du vil nå, før du dør. Jeg ved det ikke. Okay, du kan lige køre først, så kan jeg lige tænke. Jamen, det er nok, det ved jeg ikke, en ting, jeg vil nå, før jeg dør. Jeg tror, jeg vil blive superstjerne og supermodel. Nej, det gider jeg ikke. Kendt blogger. Det vil jeg nå, inden jeg dør. Jeg vil gerne udkøre udenom min mål. Ja. Yeah. Og kunne sige, at jeg havde et lykkeligt liv til allersidst. Lyder det ikke bare flot, far PK? Jo, men nu fryser jeg altså. Og nu lukker hun i død. Det var ellers dejligt herinde. Så skulle jeg bytte side, mand. Jeg frøs helt sindssygt. Jeg havde det mega dejligt. Ja. Jeg vil gerne blive en kendt blogger. Ja. Jeg river tøjet af mig selv. Yndlingsfilm. Jeg ser ikke så meget film, faktisk. Eller, jo, måske lidt så. Jeg kan godt lide Madagaskar. 1, 2, 3. Jeg synes, det er rigtig cool. Ja. Men der Altså, jeg tror måske, at enten så er det alle de der Fast and Furious film, eller så er det LOL. Jeg har ikke set LOL. Det er skuffende. Jeg ser ordet PK. Ser du LOL? Jeg ser ordet PK. Oh my god. Slå mig. Du gæste. Du skulle gøre det. Okay. Au. Spørgsmål nummer 9. Yndlingsvlogger. Jeg kan rigtig godt lide en, der hedder Bob Feud. Hun er så sød. Og hende har jeg så kendt i nok 2-3 år. Ja. Og så ved jeg ikke, hvem er mere blogger. Jo, en, der hedder Darren TP. Han er også meget sød. Han har startet lidt siden han... Nej, ikke helt nøjent, da han begyndte at blogge. Næsten. Jamen, jeg tror nok at det er Johanne Kohlmes. Det var sådan alle mulige famous Ja, blogger. Eller så Andreas Choice. Ja. Links i beskrivelsesboksen. Yeah. Just so you know it. Ja, yeah, just so you know it. Okay. Okay, nummer 10. Yndlingsbutik. Kan du starte? Okay, altså det er nok ikke, det er ikke sådan rigtig en yndlingsbutik, men IKEA. elsker IKEA. Hun har sådan nogle dybe vaner med. Første gang var PK og jeg var sammen. Det er rigtig lang tid siden faktisk. Det var en gang i 7. Ja. Så fik vi aftensmad, og hun tager vi vores kop, og det første hun gør, når han tager den op, jeg kan mærke det her er en IKEA-kop. Og jeg kigger ned ad bunden, så står der IKEA. Jeg kunne kende dem. Og så hun går bare rundt og kigger i hele vores hus, hvor sådan IKEA-ting. Peter, det er sådan IKEA. Ej, det er det ikke. Nej, det er ikke. Nå, okay. Hun har styr. Hele kataloget, det har hun styr over. Ja. I min yndlingsbutik, det er... Jeg tror ikke, jeg har nogen yndlingsbutik. Der er ikke en butik, jeg brænder for at komme ind i. De er sådan bare ens. Jo, jeg kan godt lide Tina Tikoma, men det er ikke sådan... Det er ikke den, jeg brænder for at komme ind i. Okay. Nummer 11. Yndlingssangliner. PK. Jamen, jeg tror, det er Make the Party Don't Stop, eller Troublemaker. Trouble? Hvordan var den? Det er den der med... Jeg kunne ikke synge. Det er den der, hvor at... Hvem synger den? Jamen, det kan jeg jo ikke huske. Den er i hvert fald på YouTube Top 100 okay. I bunden. I bunden. Så kan I selv finde den. Jeg kan godt lide... Okay, min yndlingssangliner. Det er svært, PK. Den er svær. Jeg tror... det er... Hvad hedder den, når Bruno Mars vlogger Out of Hell? Den er også lagt Out of Heaven. Den er også sød. Heaven. Jeg har ikke engang styr på, hvad den hedder. Den synes jeg er god. Og så
Den der Hall of Fame. Ja.